Hej, her er Signe Eriksen fra Skabelyst. Hos Skabelyst kan du få hjælp til at sy dit eget yndlingstøj fra bunden. Det kan du i vores online sykurser, i vores online medlemsklub Syno Studio og på bloggen, hvor du kan se videoer og læse artikler om syning og mønsterkonstruktion. I den her video der vil jeg vise dig, hvordan du kan sy en rund søm på din overlocker, og det vil jeg gøre med udgangspunkt i den sweatshirt, jeg har taget på. Sweatshirten her er fra Synoda Magasin nummer 5, som hedder Sweatshirts. Og det er med udgangspunkt i den model, der hænger her bag ved mig. Det er en model med en lille smule flagermusærmer, og så har den nogle rigtig fine sømme, der går ind og skaber nogle gode detaljer omkring ærmet. Til min egen sweatshirt her, der har jeg lavet kraven højere, end den er originalt i magasinet. Men ellers er det... er det vejledningen fra magasinet, jeg har fulgt til at lave mønstret til den her sweatshirt. Så hvis du gerne vil lave en mand til, så kan du downloade Synoda Magasin nummer 5 sweatshirts inde på hjemmesiden, og så kan du komme i gang med at lave mønstret til din sweatshirt. I den her video der skal vi ikke se på mønsterkonstruktion, men derimod på en syteknik. Det er nemlig sådan med sweatshirts, at der er rigtig mange runde sømme, som ikke har et start- og slutpunkt, men ligesom bare går hele vejen rundt og fortsætter en cirkel, og jeg vil vise dig, hvordan du syr dem på din overlocker. De runde sømme i sweatshirten her, det er for eksempel kanten nede i bunden, hvor der er syet en ribkant i, for at holde alt det her stof fra den lidt løse sweatshirt, for at holde det ind på plads til kroppen. Det samme her i ærmerne, hvor der er syet en ribkant i, der også går hele vejen rundt, for at holde ærmerne inde på plads. Og kraven her er faktisk også en søm hele vejen rundt, der holder det her rør, som udgør kraven, holder det fast i halsudskæringen. Og kravmønstret her er bare en firkant, et firkantet rør, som er foldet dobbelt og syet i. Så jeg vil vise dig, hvordan du gør det på din overlocker. Det første, du skal, det er at have syet din cirkel, som skal ind i den her åbning. Så her er det ribkanten i ærmet, så du folder stoffet ret mod ret og syer sømmen. Så det her det er en helt almindelig søm med et start- og et stoppunkt, og det er simpelthen for at få den her lukkede cirkel, vi kan sy ind i vores åbning. Når du har syet den sammen, så kan du folde den på midten, og så folder du stoffet ud over sig selv, så du ender med at have ret side på begge sider i den her cirkel. Og sømrummet, det ordner du, så det ligger til hver sin side, så fylder det mindst muligt. Og så skal du have den her cirkel, som her er ribkanten, men også skulle have været kraven, have den lagt ind i åbningen, som her er ærmebunden, og så skal du have ordnet sømrummene, så de ligger helt op til hinanden, så vi får dem til at matche i den færdige søm. Og så lægger du stoffet ind under trykfoden, så løfter trykfoden og lægger stoffet ind og sætter den ned igen. Og så syr du de første par centimeter hen over sømmen, så sørg for, at sømrummene passer sammen, og så syr lige på tværs af sømmene. Sæt nålene ned ved at dreje på håndhjulet ude i siden, og så skal du have kanten til at passe ind i åbningen. Så er det en ribkant, så skal du have strykket lidt i den, så den kommer til at passe, så vil ribkanten nemlig være lidt mindre. Men er det for eksempel kraven, som jeg har i den her sweatshirt, så passer det hele bare sammen. Og så skal du bare sørge for, at alle kanter flugter, mens du syr hele vejen rundt i den her cirkel. Og når du kommer hen til, hvor du startede, så fortsætter du sømmen forbi den start af sømmen, der er, inden du syr ud over kanten. Så du syr et par centimeter oven i den samme søm. Så kan du klippe trådenderne af, og så kan du trække lige så forsigtigt i gribertrådene, så bliver der dannet knuder, så sømmen bliver hæftet med en knude, og du kan klippe det sidste af. Og så er den runde søm færdig, og ribkanten her syet i ærmegabet, og sømmene herinde, de passer også sammen. Det var det, jeg havde til dig i dag. Husk at tilmelde dig vores nyhedsbrev og abonnere på vores YouTube-kanal, så er der mange flere synotterier på vej til dig. Jeg håber, du kunne bruge videoen her, og hvis du er vild med sweatshirten, så er der både vejledning til at lave det her mønster og mange flere sweatshirt-mønstre i Synoda Magasin nummer 5, som du kan finde over i webshoppen på skaberlyst.dk. God fornøjelse med at sy sweatshirts og runde sømme på din overlocker, og tusind tak, fordi du kiggede med.